Her har vi lille Olivia, der ligger og sover. 10 dage gammel. Med sine små bitte tæer. Ja. Ja, Olivia, du har været ude i haven i dag på Vestermarken. Ja. Og nu skal vi lige straks op og have bryst. Mums. Men indtil videre, så sover vi bare. Ja, ikke også, Olivia? Ja. Så lille er hun. I forhold til ens hånd. Ja. Ja.